Hej, i dag har vi dig på besøg. Ja, okay, det er fedt nok. Du vil vide noget om naturen, Copenhagen. Det vigtigste er, at jeg synes ikke, at man skal nyde naturen. Man skal ikke bare sidde med sin telefon og sidde og skrive. Nå, har du nogle spørgsmål? Ja, det går da meget godt. Nå. Næste. Ja, det kan vi godt sige. Og er det så den der skov, vi skal ud i? Ja, det er alt sammen. Der findes nogle dyr og sådan nogle, hvad fanden hedder det, biller? Ja, det kan man godt. Det er fandme fedt, hva'? Ja, det bliver det. Så fuck da. Ja, jeg er faktisk ikke så vild med, at man bander her i naturen. Det er sgu da fucking lige meget. Ja, okay, så siger vi det. Natur kan rende mig et vist sted. Det næste, man ikke skal gøre i naturen, det er, man skal ikke ryge i naturen og smide sine cigaretskodder. Det gør naturen dårligere. Nå. Har du nogle spørgsmål? Det er måske lidt for sent, så... Smid du lige en cigaretskodder her? Ja. Hvad fanden er det? Nå. En anden ting, det er, at man skal respektere naturen og behandle den godt. For eksempel, at man ikke sparker alle mulige blomster og ødelægger dem. Kæft, han er dum. Du ødelægger faktisk naturen af det der. Det må jeg ikke med. Nej, faktisk ikke. Ja, det. Okay. Hej, nu er vi så ankommet til skoven. Ja, det er en hyggelig lille dejlig skov med masser af insekter, som Copenhagen havde. Her kan man starte med, man kan godt spise den her. Jeg synes altså også, du skal smage nogle af bladene. De smager sgu da helvede til. Nej, de gør ej. Altså, det gider jeg fandme ikke. Kom nu. Nej. Smag sådan et her blad. Nej. Men du har faktisk intet valg. Er du bange? Nej, jeg er fandme ikke bange. Hvis det skal være på den måde, så gør jeg det. Okay. Fuck for helvede. Det smagte da godt, gjorde det ikke? Nej, det smagte fandme dårligt. Og forstået det? Og det gør jeg aldrig igen. Aldrig. Jo, du gør. Nej, aldrig. Ja, nu skal vi så finde insekter. Og vi skal være meget stille, ellers så får vi ikke fundet noget. Ja. Men lige fået 3 mygstikker, så jeg gider ikke. Det er bare synd. Men kan vi ikke så gå hjem? Altså, jeg gider ikke det her. Leder mig fandme. Det er mit liv, og du skal med ud på i København, mand. Ja. Det mener jeg fandme. Der kommer du til at lide. Her er et godt sted. Her kan vi sidde og være stille. Hvor skal vi sidde? Hvorfor skal vi sidde og være stille? Det klør fandme af sig. Det klør sådan der. Ja, nu bliver jeg sur. Hvorfor? Så der er jo, du kan jo kun høre en fugl, altså der kommer jo ikke nogen dyr. Jo, du gør. Du er helt stille. Som om der er jo myrer. Altså, ja. Kan du bare følge en enkelt myre? Skider vi altså fandme. Det klør alt for meget. Jeg kan ikke holde det ud. Så får vi bare ikke se nogen dyr. Nej, det er jeg også ret ligeglad med. Nu har jeg fandme også lavet en sti til dig, så kan du fandme godt gå igennem her. Jo. Der er stadig mange. Nej, der gør jeg. Nu har jeg allerede fået en mygstik. Kom nu. Nå, så er jeg bare pisse bange. Nej, jeg er ikke bange. Det går ikke. Jeg er bare ikke brændende, så stikkes og alt det der. Så er du ikke en mand? Der er en mand. Det kan jeg love dig for. Jeg hader bare naturen. Det er det værste, jeg ved. Nu ud for helvede. Så skylder jo fandme også 1000 kroner. Det kan jeg godt sige.
for sagen. Der er brænding. For helvede. Så blev han da brændt. Ja, det var bare rigtigt. Og så bliver min solbræd af. Ej, hvor havde naturen. Jeg spiller aldrig det her mere. Har du forstået det? Aldrig. No. Er du på vej hjem nu? Ja, det er vi. Fandme godt. Ja, det kan du sagtens sige. Okay. Så fik vi sgu ikke set nogen dyr. Det er jeg også lige glad med. Altså, dyr, De er søde. nej, de kommer jo aldrig frem alligevel. Kom nu, vi skal den vej. Jeg så en hjort forleden. Lige Så var det. der også en hjort, da vi gik herud. Ja, Det okay. er nok dyr for mig. Nå. Så håber jeg fandme, at bunderøven kommer efter os. Så du kan mærke, at du bare skulle have blevet der inde i skoven. Men det var ham, der er den farlige bunderøv, der kører Ja. jeepes, som bliver sur. Ham har jeg sgu hørt rygter om. Men jeg tror ikke, det sker. Den er også en værbe. Nej, ikke. Altså, er det hans hus? Yep. Kom nu, altså. Nu synes jeg, vi skal gå. Altså, jeg trænger sådan lidt til en løbetur. Gør du ikke også det? Ja, godt. Okay, så løber vi. Det er godt. Bare løb. Ja, det synes jeg er en god tid. Den er stoppet. Har vi stoppet videoen? Hej. Nu er det sådan lidt slut, fordi at vi er kommet ud i skoven endelig. Og så vil jeg gerne lige sige tak til Bondemand Larsen for at have givet mig en rigtig lortet dag, mand. Hvor kan du lære? Ja, men så glæder jeg mig til, at vi skal ind til København, og så kan han få en lille lærestreg for det, han har gjort i dag. Så se når Bondemand Larsen og jeg tager ud i København, og så lærer han lidt om bylivet. Farvel. Vi er færdige med videoen, og Milas har lidt at sige. Ja. Det var så mig, der spillede københavneren, ham der havde naturen lidt. Og min ven Bertil her, jeg går i klasse sammen med, der spillede Bunderøv Larsen. Og ja, hvad hedder det? Og så vil jeg bare lige sige, at vi laver en video nummer 2, hvor jeg tager Bunderøv Larsen med ind i København, eller rettere sagt Præstø, hvor vi leger, at det er København, for vi kan ikke sådan rigtig komme hen til København sådan lige pladask. Men Nej. troede du lige, den var stoppet? Ja. Kig så. Nå. Men så, hvad hedder det, altså leger vi bare et Præstø i København. Ja. Jeg vil sige tak, fordi du gad at være med. Ja, og jeg siger tak, fordi jeg gerne måtte være med. Det har været rigtig sjovt. Ja. Var det det? Ja, og da vi begyndte at spurte, det var det, vi hørte en totalt uhyggelig lyd. Ja, fordi min far havde fortalt lidt om sådan en bondemand, der bor herude på hjemme hos os. Det er rigtigt nok. Ja, det er rigtigt nok. Han har engang været, da min søster og en af hendes venner, de gik sådan ud på den mark, hvor vi var på vej til skoven. Der kom han og skældte dem ud og råbte af dem, sådan til at råbte, de skulle gå hjem og sådan. Og så var vi allerede begyndt nervøse, og så hørte vi sådan en lyd. Og så begyndte vi at løbe, fordi vi blev sådan lidt bange. Ja. Og det var faktisk sådan... Det var fedt at lave videoen. Ja. Og så er der ikke andet end at sige tak og farvel. Og så håber vi, at I vil kigge med på næste video. Nummer 2. Ja. Hej! Hej!